Hej med jer. I den her video er vi taget ud på en lille strand her ved Vejle Fjord, hvor jeg lige vil vise jer, hvordan jeg kaster med mine bombarder, når jeg bruger rejer. I dagens anledning har jeg valgt at sætte en plastikreje på. Så det er jo bare lige for at vise, hvordan jeg kaster. Det, der er utrolig vigtigt, når man kaster, det er, at rejen den kommer helt fri af vandet, før man kaster. Og står man ude i vandet, med vandet hertil, så er det vigtigt, at man får den ordentligt op og rundt, før man kaster. Jeg har lavet min egen lille kasteteknik til det. Bettina kalder det rodeo-tricket. Så det vil jeg prøve at vise jer her, hvordan det foregår. Prøv at lægge mærke til, når I hiver ind og kaster, hvordan jeg kører stangen rundt om og trækker igennem, når den kommer rundt om. Det gør så, at regnen den letter fra vandet og kører rundt i en blød bue, og så kommer den om på min side, og så kaster jeg. På den måde så er regnen helt fri af vandet hver gang, at man skal kaste ud, og man får aldrig nogensinde en reje, der er flået i stykker. Selvfølgelig kan en reje ikke holde uendeligt, men lad os komme til sagen og se, hvordan jeg kaster. Som I kan se, når jeg kaster, så lader jeg lige min bombarder lige hænge sådan et stykke ned under stangspidsen, cirka 40-50 cm. Det gør lige, at den får lige lidt mere svirp til at kunne trække regn rundt og derudad. Når jeg kaster mit setup ud, så står jeg og holder øje med bombarderen, hvornår den skal til at lande. Lige før den rammer vandet, slår jeg bøjlen over. Det gør så, at bombarderen den stopper, og regn den lige strækker forfanget ud bagved. Så lader den synge en lille smule, og så trækker jeg stille og roligt ind i sådan nogle små ryg her, hvor at jeg stopper på bombarderen, og regnen den får lov til at synke en lille smule. Det gør så, at hver gang at den synker, så begynder regnen at bevæge sig dernede, og det er bestemt noget, som tiltrækker havren. Ligesom med meget andet fiskeri, så er det jo tit i spændstoffene, eller lige bagefter, at man mærker, at havren den hugger. Ret ofte så tager den bare regnen, vender rundt, og så svømmer væk. Andre gange så mærker man, ligesom, at den går hen og slår til den. Og så kan det godt betale sig lige at holde stille i 2 sekunder, men stadig, hvor man har fuld kontrol og føling med sin bombarder. Men man skal ikke miste følingen med bombarderen derude, fordi så er det, at hvis fisken er meget grådig, så får den slugt hele regnen, og så har du en krog, der sidder nede i mavesækken. Så har du på ingen måde mulighed for at genudsætte fisken bagefter. Så derfor, fuld kontrol med bombarderen, også når der er håb. Alt efter, hvilke bundforhold man fisker efter, og hvilke dybder der er derude, kan man jo vælge at eksperimentere med, hvor lang tid man holder pause. Fisker du på en plads, hvor at der måske er et sted mellem 20 og 50 cm dybt, jamen så er det jo klart, så giver det sig selv. Så kan man ikke holde lige så langt spændstop, som hvis man fisker ud over en plads som her for eksempel, hvor jeg står og kaster ud over 1,5-2 meter vand helt ude i min kasse. Så det gælder om at prøve sig frem. Og igen, ligesom med alle mulige andre former for fiskeri, lokalkendskab, besøgstider og vandstand, det spiller rigtig meget ind på, hvordan fiskeriet det kommer til at forløbe. Men alt i alt så er det her en super spændende form for fiskeri, som jeg virkelig kan anbefale. Det er ikke noget fiskeri, hvor at man bare vælter ned over en plads. Det er langsomt, det er stille og roligt, men det er rigtig effektivt. Knæk og bræk, hvis I selv vælger at skal prøve det en eller anden dag.